Hej og velkommen. Jeg hedder Pokeknold. Jeg reklamerer for voksne her. Jeg kan lave gymnastik i det. Og de er rigtig varme. De er også rigtig gode til at kravle i træer med. Også når man falder ned, så hænger de fast til det. Hjælp! Se, nu hænger jeg bare. Hjælp mig! Det var det dejligt at komme ned. Pokeknold siger farvel. Farvel. Pokeknolden. Jeg reklamerer for voksne her. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal hedde. Hej, jeg hedder Pokeknold. Jeg reklamerer for babybler. Dejligt, behagelig babybler. Jeg mener voksen. Mange tak fordi I så med. Det var meget for mig.